Den vogn vi sidder i her, det er en uh, Knaus Sydvind Scandinavian Selection 580 UF. Et uh, meget langt navn. Uh, og jeg vil sige det det man sådan umiddelbart kommer til at tænke på, når man, uh, når man sådan skal beskrive den vogn, det er det rummelighed, synes jeg. Der er der er virkelig virkelig fin plads i den her vogn næsten alle steder. Uh, sædegruppen, hvor vi sidder i nu, der er, der er rigtig rigtig fin plads omkring. Der er en, en behagelig, kan man sige, dybde i hønnen. man sidder godt her. Uh, et stort bord, hvor man uh, hvor man kan sidde nogle mennesker omkring, hvis der er brug for det. Det kan selvfølgelig slås ned, og man kan bruge den som, øh, som, seng, som hvis man har, har børn med. Kan der sove en to-tre børn her, eller, eller andre overnattende gæster. Øh, en fin lille detalje er, at man lige kan knappe bordet fast, når det er slået ned her. Så kan man knappe det fast under transport, så det ikke skrider nogen steder. Øh, også, også fint tænkt. Et enormt dejligt lysindfald er her. Der er både frontvindue, der er skyroof, der er taglue, der er super fint lysindfald. Der er to sidevinduer, så bare over her, hvor vi sidder, er der altså fem steder, lyset kommer ind fra, plus der er også er et vindue i døren, så man kan sige, der er alle muligheder for at få for lys her, hvor man sidder. Køkkenet er jo nærmest et kapitel for sig i forhold til, i forhold til plads. Altså, der er 2 meter 7 syv centimeter her mål fra den ene ende til den anden i køkkenbordets bredde. Voldsomt god plads er der. Der er super fin opmagasinering. Der er der er tre gasplus, der er, der er m der er mikrobølgeovn, der er simpelthen alt, hvad der kan bimle og bamle, kan man sige. Øhm, og i, i, også på, på gangreal, imellem øh, mellem køkkenet og, og, og møblerne på den modsatte side, der er der rigtig, rigtig dejlig plads. Man kan sagtens passere hinanden, uden det er noget problem. Det eneste sted i vognen, hvor pladsen øh, i min optik er for, er for begrænset, det er nede ved sengeafdelingen. Altså, den eneste plads, der er 190 cm. Jeg er 191 så jeg ligger simpelthen i spænd der. der. Der synes jeg, det havde givet rigtig god mening at korte en lille smule af, af skabspladsen i køkkenet, fordi man har nemlig fodenden ind mod køkkenet. Det havde givet lige nogle ekstra centimeter. Jeg kan selvfølgelig bare lægge mig på den anden plads, hvor der ikke er nogen fod ind, så kan jeg stikke fødderne ud der. Men er man to lange mennesker i, i parforholdet, så vil, så vil man få et bøvl med, med længden i, på den eneste plads badeværelset er der en, en bruser, der kan, der kan, sættes fast op i loftet. Der er selvfølgelig toilet, der er toiletrulleholder. Der, der er, alt, hvad der kan forlanges af en vogn her. Det er en virkelig, virkelig veludstyret vogn, som både kan man sige, er pæn i forhold til interiøret, den er harmonisk udenpå. Der er alt det centralvarmeanlæg i den, det er også en fed ting. Så sige, det, er, det, er, virkelig en vogn, hvor man får rigtig mange ting for sine skillinger, og man får samtidig, synes jeg, et, et, et flot interiør og nogle fede løsninger.